Pause i Nymosen fra Marmara foran 3-0, Jim Varder. Hvordan har dit indtryk været den her første halvleg? Jamen, det har været en disciplineret indsats over hele linjen efter en hård kamp i onsdag, så vi vidste godt, at det ville måske blive hårdt i dag, men jeg synes, drengene leverer en fantastisk stykke arbejde derinde, og det resulterer også, at vi får de mål, vi skal have i første halvleg. Er det jo en rigtig flot mål frem at score? Ja, det er det, og altså, vi har måske manglet noget kynisme op foran, men i dag viser vi, at hvad vi står for os offensivt, så det er dejligt at få scoret 3 mål i halvleg. Og du står trods alt og har et smil på læben, fordi det er selvfølgelig godt, det går for drengene, men du vil også godt have været med, man har den her karantæne. Hvordan er det egentlig at stå udenfor og følge en fremad kamp? Jamen, det er aldrig sjovt at stå ude foran, og så selvfølgelig, især når det kører godt også. Man vil jo helst gerne være derinde, hvor det er sjovest at sætte sig igennem og vinde kampe sammen med drengene derinde jo. Men nogle gange, så bliver man jo nødt til at bide det sure æble, og så tager vi den næste uge igen. Hvordan har dagen egentlig været efter Brøndby-kampen? Du var en af dem, som slid og slæbte og var med i mange nærkampe forleden. Ja, men der skulle nok lige gå 2 dage, før jeg kom til mig selv, i hvert fald med stængerne. Men nu har jeg haft noget massage fra jer også og været til noget behandling, så jeg føler mig ovenpå igen. Forleden sagde jeg faktisk, efter Brøndby-kampen var han spændt på om den sidste halve time i dag, om man kunne begynde at se på, at I havde været igennem den her Brøndby-kamp. Hvad tror du, der sker her i anden halvleg? Jamen, jeg tror, vi kører den på cruise control, eller det burde vi gøre i hvert fald, også med hensyn til kræfterne. Vi skal bare lade bolden køre rundt, og så skal vi få GV til at løbe efter bolden. Hvordan har det været for jer, da I fandt ud af, at I lige pludselig skulle spille på kunst? Jamen, vi har jo ikke de gode oplevelser med kunststof, men nu har vi trænet lidt på den samme bane, vi har ude på Amager, så det kommer ikke bag på os, men selvfølgelig vil vi jo helst gerne spille på græs.